Hej sammen, det er Frederik fra Random Tutorials from DK. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man kommer ind på thepiratebay.org her i Danmark. Som I nok ved, så er The Pirate Bay lukket i Danmark på grund af noget TDC og retten eller sådan et eller andet har lukket den, på grund af de mener det er ulovligt i Danmark eller sådan der. Og det er der mange der er irriteret over dem som bor i Danmark, fordi de kan downloade nogle torrents og nogle crackede programmer. Så i dag der vil jeg vise jer, hvordan I kommer ind på thepiratebay.org i Danmark. Det første I gør, åbn jeres internet, gå til Google, og så skriver I hide my ass. hidemyass.com, gå ind på den. Når I er inde på hide my ass, så går I op under web proxy. Den er allerede inde under web proxy, men hvis jeg ved ikke, men nogen er ikke inde under web proxy, men det er i hvert fald den I skal gå ind, og det er gratis det her. Så skriver I www.piratebay.org, og så trykker I simpelthen bare hide my ass. Så loader den lige lidt, og så er man faktisk inde på thepiratebay.org. Kan I se her? Her kan I se det. Så kan I bare søge på en eller anden torrent. Vi søger bare lige på. Så kan man bare, vi søger for eksempel lige på Mac OS X. Og så kan man for eksempel bare downloade programmer, som man gør på det normale Pirate Bay. Gå ind på et program, og så trykker download denne torrent. Det er rigtig nemt, og ja, det er gratis. Så tak fordi I kiggede med her i den her video fra Random Tutorial from DK. I må have en fortsat god jul alle sammen derude, og så håber jeg at vi ses i den næste video. Hej hej.